I ugen, der gik, Ove, blev det officielt, at Lo Petersen i den kommende uge stopper som bestyrelsesformand i Brøndby. Hvad tænkte du, da du hørte den nyhed? Ja, man bliver selvfølgelig altid overrasket så hurtigt efter, men man kan godt begynde at lægge tingene lidt sammen. Altså, fordi når man kigger på forretningen, så er der gode muligheder for at tjene penge i Brøndby, for dem, der investerer i Brøndby, fordi aktierne var billige, da de investerede i Brøndby, og hvis ellers man får den forretning op at køre, og den der får den til at give overskud, så tjener de der skulle penge, de kommer til at tjene mange penge på at være aktionær i Brøndby. Så jeg tror, det er en stor styrke for Brøndby, det der sker nu med de folk, de får ind. Og jeg kan sige, at den ene, Thorleif Krav, det er min tidlige chef, da jeg var bankmand, og han ved godt, hvad penge er i hvert fald. Det gør bankmænd tit. Hvad tænkte du, Stig? Jamen, jeg har ikke set den komme. Men det er jo heller ikke på det plan, jeg plejer at kigge. Men jeg har ikke set det komme, at Aldo var på vej ud. Men jeg kan selvfølgelig godt forstå, at hvis man har sat til 100 millioner, at man så vil have lidt føling med, hvad der skal ske. Men årsagen til hvorfor har vi jo ikke rigtig fået belyst. Nej, og det skal lige siges, at vi har selvfølgelig spurgt vores gode ven, Lo Petersen, om han ville være med i aften her i Frispark, men han skulle se noget fodbold på et eller andet stadion, så det kunne han ikke. Hvad tænkte du, da du hørte det? Ja, det var flot, at han stadigvæk kom på Brøndby Stadion. Jeg sagde ikke, du var der. Nej, men jeg var meget overrasket, altså fordi jeg var overbevist om, i min naivitet, at Brøndby egentlig havde fået nogenlunde ro på bagsmækken. Altså, Brøndby har været igennem en vanvittig turbulenserperiode. Det lykkedes for dem at redde klubben. Aldo var en af de bærende figurer der. Jeg kender selvfølgelig også storaktionæren Jan Pæk Andersen, som det åbenbart skulle have gået Aldo, mere eller mindre. Men det kom meget bag på mig, fordi jeg endelig følte, at nu var der sådan en lille smule kontinuitet i det arbejde, som der skulle ske i Brøndby. Og så lige pludselig så er de ved at skifte hele bestyrelsen. Det er et stort og drastisk skridt. Kom det ved på dig? Altså billigt at sige, at det gjorde det ikke, fordi så ville jeg have skrevet om det. Men vi har jo kendt til nogle forhold, som ikke har været positive for Aldo Petersen igennem en periode at arbejde med det. Vi vidste, at der har været utilfredshed i amatørafdelingen med Aldo Petersen. Hvis der har været noget personfnider på bagsmækken. Og vi har jo set de regnskaber, som en hver fornuftig forretningsmand jo vil tage seriøst. Altså minus 40 millioner kroner, forventninger om endnu et underskud på 40 millioner kroner i 2014. Hvis man er bekymret for sin investering, så reagerer man jo på den slags. Der har været nogle berømte underskud i både Brøndby og FC København med nogle voldsomme nedskrivninger, men det her, det er jo det største driftsunderskud i Superligaens historie. Det plejer man at reagere på. Var det derfor, at hans formandskab blev så kort? Jeg tror, at det var en cocktail af flere ting. Altså, bevidstheden om, at der var utilfredshed på de indre linjer, det var svært at arbejde sammen med amatørafdelingen, som stadigvæk fylder meget i Brøndby. Der var stor utilfredshed med, at Lo Petersen holdt fast i Tommy Håkonsen, som havde stillet noget mistillidsvotum til i administrationen. Jeg tror også, hele TV-aftalen, det at man har skabt så meget på styr i Superliga-landskabet og fået så mange fjender, jamen det var heller ikke noget, der var positivt for Brøndby og for det politiske landskab, som også betyder meget i dansk fodbold, at være til stede i de rigtige udvalg og i de rigtige poster. Og så de her enorme underskud, jamen det tror jeg har været prikken over i. Og han siger det jo selv til sidst, Jan Bæk Andersen, jamen han skulle nu bruge en mand, der var til drift, ikke til udvikling. Og det er jo den officielle forklaring, vi står med. Er det vigtigt at være gode venner med, hvad skal man sige, det politiske fodbold Danmark, som Aldo Petersen i hvert fald ikke lige dyrkede her? Jamen, lige når vi taler om solidaritet, så også danskere, vi går op i det. Og Brøndby står og skal fat i en hovedsponsor. Jeg vil sige det på den måde, at Brøndby skal nok få fat i en hovedsponsor, men hvad her det, kredsen af potentielle emner, det er i hvert fald snævret ind, når man sætter sig mod fællesskabet, som de har gjort. Stig, de har jo Brøndby været igennem mange udskiftninger rent ledelsesmæssigt hen over de seneste 5-7 år. Det kan vel ikke være, eller kan det være andet end skidt igen at skulle igennem en udskiftningsfase sådan med, på mange poster? Altså, jeg vil vurdere, at der bliver ro på nu, okay. Oven på det her. På trods af, at det, jeg kan godt lide Aldo, og jeg synes jo, det har været imponerende at se udefra, hvad han trods alt alligevel har fået kørt i gang. For jeg går ud fra, at han har været ophavsmand til meget. Uden jeg selvfølgelig ved det. Flemming ved det nok bedre, end jeg gør. Men altså, med de mennesker, vi har hørt, Oves gamle chef, Jim Stjerne fra DBU, vil jeg ikke umiddelbart vurdere til at være dårlige mennesker for ind omkring en fodboldklub. Nej, men hvis det er sådan, at vi så også skal korte en lille smule ind til benet, så er det jo et spørgsmål om Jan Bæk Andersen. Det er ham, som der sådan set er investor. Det er åbenbart ham, som der trækker i trådene, og det er ham, som der bestemmer. Sådan umiddelbart. Det virker i hvert fald sådan. Det er 100% sådan. Okay, altid. Det, som man så også bliver nødt til at sige, jamen, hvad er Jan Bæk Andersen så for en fyr? Det er jo en rigtig, rigtig vigtig ting, hvis det er, at man skal tage stilling til, hvordan kommer det til at udvikle sig her i den næste periode. Hvad ved du? Og hvad er dit kendskab til Amflemme? Ja, mit kendskab baserer sig på mailudvekslinger. Han har jo bevidst valgt en pressestrategi, hvor han holder sig i baggrunden og har lavet bestyrelsesformanden og bestyrelsen Time-butikken.
Jeg har skrevet nogle rigtig kritiske artikler om Aldo Petersens håndtering af TV-aftalesagen, og på baggrund af den havde jeg noget mailudveksling, som jeg har lovet Jan Vik Andersen at holde uden for spalterne. Men jeg fik dog lov at viderebringe det citat, at han var der for det lange haul. Han ville være der for 12 år, snarere end 12 måneder. Det synes jeg var et positivt signal for. Du står og brænder inde med et eller andet. Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg siger bare, at... Hvad ved du? Jeg kender ham en lille smule. Men altså, det var sådan noget, jeg var ansat i Greve, hvor han var investor i klubben. Og det var sådan en internt anliggende, som jeg ikke vil komme mere ind på. Men det, man kan sige, at det, man altid skal være opmærksom på, det er, når det er sådan, at der er en rigmand, som der går ind og får så meget magt i en klub, så er det selvfølgelig også rigtig, rigtig farligt.